Ja. Put dem så i vasen. Ups. Så kan jeg sidde der og roligt. Ja, det kan den. Her. Så i mor. Sætter over i bus. Ja, den er fin. Ja, det er den. Se. Ja. Så skal du have en til, Rie. Den her ikke. At være med til at sætte blomster i vand er bedre end bare at få en buket. Ja. Hvad så? Ja. Hvad så? Hvad skal vi så have? Vil du have den der? Ja. Okay. Ja, det er lidt filtre. Okay. Ja, den er fin. Skal vi dreje den lidt? Ja. Den er sød, hva'? Skal vi dreje den lidt? Okay. Tak. Altså, jeg hedder Jørgen. Min mor er 97 år og har været på plejehjem i Hadsund i 10 år. Og altså dengang for 10 år siden, der var jeg bestemt ikke inde på nogen som helst frekvens. Jeg forstod faktisk ikke ret meget af, hvad det var, der foregik. Vores meget aktive mor, vi forstod ikke ret meget af, hvad det var, der skete. Hun var til fare for sig selv og gik ud om aftenen, og til slut måtte vi tage beslutningen om, at hun var nødt til at komme på en demensafdeling. Jeg er helt overbevist om, at jeg har lavet utrolig mange dumme ting og sagt meget dumt. Jeg har stillet mange spørgsmål, som hun ikke har kunnet svare på, og på den måde gjort hende ked af det. Jeg har vist hende mange billeder af personer, som jeg troede, hun skulle kende, men som hun ikke kendte, og så blev hun forkert, fordi hun kendte jo ikke de mennesker, som jeg viste hende. Som I kan se på billedet, så er hun glad for blomster. Hun har altid elsket blomster. Og efterhånden har jeg fundet ud af, ved hjælp af det, vi har lært, at der i alle mennesker er måske en lille gnist tilbage af, hvad der var. Og hvis vi finder nogle af de ting, og det er dem, der sætter dagsordenen, så bliver det egentlig rigtig godt og hyggeligt at være sammen. Min mor kan endnu i dag vende og dreje blomster, og hun har i sin tid været meget økonomisk, men kunne godt gå grassat i en blomsterforretning. En anden ting, som også har været noget, som mor er gået meget op i, det var kaffebesøg. Altså man kunne ikke komme på besøg, uden at man skulle have en kop kaffe. Og derfor er kaffe også et utroligt stort og godt ritual, når man er på besøg. Vi skal have kaffe, ellers så er det ikke godt. Hun elsker også farver, og jeg har som regel en pose twist med, fordi så kan vi få mange hyggelige samtaler og snakke om, hvad farver det nu er bedst, og hvad der er inde i, osv. Emma Gade har jo sikkert gjort meget for os med, hvad vi skal og ikke skal, når vi skal spise, og hvordan vi skal sidde. Og noget af det, som jeg i hvert fald har lært, det er, at man skal ikke gå i gang med at rette alt for meget. Eller man skal faktisk slet ikke rette. Og nu her for 14 dages tid siden, hvor vi havde pårørende med til æbleskiveaften i Hadsund, hvor alle sidder rundt om store borde og har det hyggeligt. Der kan der godt være nogle af de demente, der måske ikke er galt foreskriver. Og min mor slukkede lige flormelis i skålen og tog 2 teskefulde i kaffekoppen. Og min jæse, som sad ved siden af, skyndte sig at tage den fra hende. Og hun blev meget vred, fordi hun synes jo, at det skulle komme, og det skulle det også. Og hvad herre Gud, det søder jo lige så meget, som det andet også gør. Lidt efter, der spiste min mor konfekt med en gaffel. Og hvem har sagt, at det absolut ikke kan spises med en gaffel? Så det kan jo være ligegyldigt, men det vigtigste, det er, at vi ikke har det, fordi det tjener ikke noget formål.
her for ikke så lang tid siden, der var jeg ude i Tiger for at hente noget flager til jul. Og så fandt jeg dem her, de koster 20 kroner. Og de er temmelig store. Og dem har vi hygget os med de sidste par gange. Det er ikke andet end et stort spil kort. Og min mor har lagt mange kabaler, men hun kan selvfølgelig ikke lægge kabaler. Men hun kan lægge dem på række, og vi kan hygge os med dem, snakke. Og hun kan faktisk også, jeg ved ikke, der er visse spil, der hvor de er vigtige. Og så på den måde, det er lige her vores julebeskæftigelse nu. Men det vigtigste, det er hele tiden, at det er hende, der sætter dagsordenen, når vi er sammen, og når vi hygger os. Og til slut, så tror jeg vil sige, at ja, vi i hvert fald, når vi er sammen, så er det pakker, vi pakker ud, eller det er ting, som vi vil gøre sammen. Og der tager hun altid snor eller bånd, og hun har jo altid, tror jeg nok, skulle spare, det skulle man jo engang, skal vi spille os nu. Men så ruller hun dem sammen og pakker dem sammen og ud igen, og så går der en masse tid med det, og vi hygger os omkring det. Og der er en ting, jeg nok lige vil sige til slut, det er, at I er, og jeg er ikke altid oplagt til gæster. Og det er klart, at fordi jeg har fundet ud af, at jeg vil besøge min mor, så er det ikke sikkert, at det lige er den dag, at hun er oplagt til at besøge. Så derfor kan et kort besøg måske være godt, eller bare lige en hilsen. Og hvis hun sover, hvad hun tit gør, når jeg kommer, så kan det godt ske, at det er bedst lige at røre lidt ved hende og se, om hun vågner med det samme. Gør hun ikke det, så sover hun meget dybt, og så er der ingen, så tjener det ikke noget formål, at man vækker hende, og hun bliver konfus og forvirret, og så har vi egentlig ikke noget ret godt besøg ud af det. Så er det bedre at gå og komme igen en anden gang. Vi andre, vi finder jo, eller vi har andre måder at kan undskylde os med, hvis ikke vi gider have besøg. Det har vi det med ikke.